Hvad så sammen? I dag så har vi Oliver Larsen med, og vi skal lave en vlog. Nej. Er det ikke rigtigt, Oliver? Jo. Glæder du? Det er første gang, jeg så med godstav. Anden gang, men den kom bare ikke ud. Men husk at sige med. Så, nu skal vi ned til menu. Kom vi fra Norge, godstav. Hvad? Stop. Jeg troede, du kom fra Norge. God afgrund, I gør. Vi ses om lidt. Der er måske lidt dårlig lyd, men det må jeg lige overleve med. Den bliver bedre end jumping på. Lad os alle sammen igen. Og lige iPad, den er... Ja. Nu kommer der en. Og det var det, vi filmede, og der kommer der en fra skolen. Ham der kender jeg. Hvad hedder han? Jeg keder. Det er ham der, der har drillet mig 100 gange. What the fuck? Ja, det er Hjalte. Nå. Hvad så, Hjalte? Det er ikke Hjalte. Vi ses igen. Så står vi herude. Ikke midt i trafikken, vi står på et fortog. Og monkeys. Og lige han er lige i gang. Hvor mange minutter den er? Okay, han har lige set, han er i gang med at se en video på 790 minutter. Og 6 sekunder. Ja, for at være helt præcis. Men vi filmer igen på et andet tidspunkt. Nu har vi så lige fundet ud af, at jeg skal hjem til Oliver. Og noget sjovt noget, det er, at han kender min mormor og morfar. Og min mormor og morfar bor tæt på, hvor han bor. Og ja, se med I igen. Og måske jeg holder for... Der hvor lyden kommer ud, så det bliver nok ikke det bedste lyd. Vi ses sådan der. Ja, det ved jeg. Ja, vi står lige og snakker om tidslinjen og en hel masse andre YouTuber. Nå, men lad os gå hjemad. Det er fordi, at vi skal næsten den samme vej hele vejen hjem. Han skal dreje, hvor jeg skal lige ud. Og han kan også godt dreje på et andet tidspunkt, men det gider vi ikke, fordi så kan vi ikke lave videoen længere. Igen, jeg vil sige tusind tak for, at I så med i den her video. Husk at like, abonnere og kommentere. Vi ses.